Vi står her med Nanoq og skal i gang med anden session, eller anden øvelse, kan man sige. Det er ikke anden session, det er anden øvelse. Jeg vælger egentlig at stå det samme sted, fordi at, for mig så er det mit placeboard. Det vil sige, det er et sted, som er genkendeligt. Og det foregår her og herude. Sådan, så det bliver nemt for ham at etablere. Nu skal vi i gang med at lære target. Og target skal vi bruge en hel masse til. Jeg vil godt sige, at alt det, vi etablerer nu her i de her seks øvelser, det foregår her, fordi det er med ro på, vi slapper af, det er genkendeligt for hunden, og så skruer vi op for stimuli med hunde, med andre steder og alt muligt. Alle de samme ting skal han jo kan kunne. Nye steder. Men vi er nødt til at etablere det et sted. Og jeg kan lige sige, at hvis vi kigger ned på Nanoq, han var slet ikke i stand til at have kontakt med os med øjnene overhovedet, og fuldstændig ligeglad med os. Og nu har jeg taget til den her øvelse, fordi nu skal han jo belønnes for det, han gør. Jeg belønner ham også bare for at sidde der. Og det gør jeg med en cocktailpølse, der er skåret i skiver. Den ser altså bare sådan her ud. Kan I se? Siger nej, den vil jeg gerne have. Ja, det vil du gerne. Men det her target, hvordan ser det ud? Fordi nu har jeg set rigtig, rigtig mange mennesker på drive-in, hvor de ikke gør det helt korrekt. Og det helt korrekte, det er rent faktisk at gøre det sådan her. Jeg tager snoren. Nu kan han jo sidde der. Jeg tager snoren, vender mig lidt om, sådan så han står foran mig. Smider snoren ned, træder på den, så jeg holder ham lige så kort, som hvis jeg holdt ham op i hånden. Så har jeg nu, der lugter sgu nok af cocktailpølse på mine fingre, når jeg gør sådan her. Og det vil sige, han er jo nysgerrig og siger, hey, hvor er den henne, hvor er den henne? Jeg holder den altså her, inden til kroppen, med den ene hånd. Og den anden hånd her, det er den, jeg laver target på. Og han rører. Det er jo ikke, fordi han kan det. Han har aldrig prøvet det. Men de gør det jo per automatik, fordi hunden, de er nysgerrige. Og det skal vi altså bruge til alt. Alting. Nu synes han også, at det er interessant, det her, hvad der sker her. Nå, godt så. Jeg viser ham den her, og siger, det er den her, vi arbejder for, skat. Og fordi jeg tager min hånd ud på hans side, så vil han trykke på med næsen. 100%. Det gør alle hunde. Og så klikker jeg lige, og giver ham godbiden bagefter. Jeg gør det to gange. Han gør det jo selvfølgelig et. Han er nysgerrig. Hey, hvad har du der? Eller hvad er der? Hvad sker der med den hånd? Og så er det fordi, den lugter af pølse jo selvfølgelig. Det er klart. Så jeg gør det lige igen. Der slikker han på min hånd. Der trykker han på min hånd. Og så får han den. Det vil sige, jeg klikker hver gang, jeg er i, at han gør det rigtigt. Det rigtige er at røre ved min hånd. Skal jeg se. Og jeg gør det meget ude på siden. Altså ikke noget med foran, og ikke noget med sådan der. Fordi det er ikke det, der virker. Han skal altså flytte hovedet for at få det til at fungere. Ikke? Så skal I se igen. Sådan. Og så får han den ved at kigge op på mig. Og det vil sige, den næste øvelse, vi skal i gang med efter den her, det er jo kontaktøvelser, hvor det er, at det kan betale sig at kigge mig i øjnene. Men det ser I i den næste video. Så det her, det er også en halvvejs derhen til, skal I lige huske. Det er, at han kan begynde at holde kontakt op til mig, men vi vil gerne have det fast, og det er den næste øvelse. Ikke? Men det her target her, nu kan jeg flytte ham lidt. Rent faktisk. Min fordel er, at jeg har min tredje hånd hernede i foden. Ikke? Nu stampede jeg lidt på den til ham. Hvad nu det? Ikke? Nu kan jeg flytte ham lidt, hvis det er, jeg synes, han skal sidde i en anden position. Så kan jeg gøre sådan her med hånden. Invitere ham, ligesom at sige, kom dreng. Sit. Jeg vil gerne have, at han sidder på den anden side. Sådan det er. Jeg er ikke hysterisk. Der er ikke noget dygtig og alt muligt andet, fordi prøv at høre, glem det. Vi skal ikke køre ham op i gear. Det kan han jo godt finde ud af. Vi skal køre ham ned i gear. Og få en hund op i gear, den er født til. Lad være, det behøver du ikke engang træne. Det kan den. Jeg flytter mig lige rundt igen. Der. Sæt. Sådan. Så jeg er egentlig, min sindstilstand skal også være stille og rolig. Han er begynder at pive lidt, fordi vi begynder at lave det her. Kom nu Henrik. Altså ligesom fordi han skal jo have det her. Okay, det kan betale sig at vente lidt. Jeg står sådan her med mine hænder. Jeg har godbiden her. Altså imellem tommel og pege her. Og gemmer den. Og tager den anden hånd ud. Når han er rolig. Og er sidder, ikke? Og der kan jeg så invitere ham. Ved lige at gå baglæns. Og tage hånden op sådan her. Fordi det er en sitøvelse, ikke? Kan I godt se, der kom lidt mere koncentration ind i ham. Og jeg klikker igen hver gang. Fordi at det er det rigtige. Så jeg er også ved at etablere klikket, at det er, nøj, hvor er det godt. Hvor er jeg stolt af dig. Hvor er du dygtig. Altså alt det her, hvor vi gerne vil rose hunden. Ikke? Så det er mit ros. Det er rosen til hunden. Det er.
Sådan der. Lige så stille og roligt. Og det etablerer vi til alting. Og det er altså den måde, han lærer at komme til at gå pænt på. Det er den måde, at det er, at det kan betale sig at være i nærheden af os. Og så kan den kloge sige, ja ja, han gør det jo kun på godbiderne. Ja, lige nu. Men det gør vi i etableringsfasen. I etableringsfasen er det rigtig, rigtig vigtigt, at det er, at vi arbejder med godbider. Det er vores belønning. Sådan det er. Det var godt, dreng. Nu skal jeg se. Nu beder jeg ham rent faktisk ikke om noget. Nu går jeg egentlig bare hen, herhen. Og så går jeg den anden vej. Og går den anden vej. Og går den anden vej. Jeg har ikke bedt ham om det der. Altså om at sætte sig. Så går jeg væk, så ser han, hvad der lige der. Der sker ikke noget. Jeg går væk igen. Går væk igen. Og selvfølgelig kommer han. Fordi det her, det kan betale sig. Han har ikke prøvet det her før. Det er hans første session nogensinde. Men han var lige derhen og sagde, skal jeg lige, fordi der havde han tisset her på et tidspunkt. Skal jeg lige tisse igen? Nå nej, det kunne bedre betale sig at komme herhen og lave det her. Nu dutter han mig, kan I se, på posen her. Fordi, hey, Henrik, kom nu. Kom nu i gang. Og der er det, at jeg skal punktere ham. Altså tage luften af slangen, kan man sige, i stedet for den helt pustet op. Så hey, ro på, skat. Du skal nok få det, hvis du er tålmodig. Så det er også en tålmodighedsøvelse, det her. Lige så stille og roligt. Du skal ikke bare dung. Altså, det duer ikke. Det handler om at vise ham og sige, det er den her, vi arbejder for, drengen. Jo, godt, skat. Men han skal lige gøre noget for at få den. Og det er det, det hele tiden handler om. Altså hunden skal gøre noget for dig, for at få det, den egentlig gerne vil have. Og sådan er det i alle. Se, nu dutter han igen, ligesom for at sige, kom nu. Den skal altså gøre nogle ting, for at opnå det, den gerne selv vil have. Og det er sådan, at vi egentlig arbejder. Og det er også, han skal gøre nogle ting, for at gå pænt ved siden af mig, når han synes, det er rigtig, rigtig fedt. Og det er også noget af det, vi lærer i de her 6 øvelser, som vi er i gang med, hvor det her det er nummer 2. Så vil han sætte sig ned og sige, øj, der er en anden hund, den vil jeg gerne lege med. Men, hvordan skal det se ud? Jeg skal altså lige gøre noget. For eksempel kigge op på min mor eller far. Så kan det være at sætte mig ned. Så kan det være, at der jeg får lov at lege med den anden hund. Ikke? Så det er det, vi bruger target til også. Vi bruger det til alt. Vi bruger det til indkald. Vi bruger det til alt. Så det er måden at gøre det på. Lidt stille og roligt. Nu kan jeg se, nu flytter jeg mig. Og han tilbyder sig at sætte sig igen. Så god arbejdsløst til jer andre. Og så kan I jo prøve at etablere det her. Lige så stille og roligt jeres hund. Og der er altså ikke nogen hunde, der ikke kan finde ud af det. Så det fortsætter vi med. Prøv det selv derude.